God morgen venner og velkommen til endnu en video her på Pallup og Momme Ekstra kanalen. I dag der er vi rigtig tidligt oppe. Vi befinder os lige nu stadig i Dubai. Og vejrgået i dag det ringede klokken 7. Momme, jeg har slet ikke fået øje endnu, og du har slet ikke fået. Nej, men jeg står herovre bag. Jeg er glad for, at jeg er bag kameraet i dag. Ja, så jeg også til Momme lige det, vi vågede. Momme, er du glad for, at vi også skal op nu og ligesom filme en lille video? Ej, det er kraftedeme ikke. Ej, eddermame, så døs i sagen. Altså, Momme, han var bare valleret, fordi vi kom også sent i sagen på aftes. Men vi tænkte ligesom, nu havde vi endelig muligheden for at komme herned på marinaen. Og ned, ja, det er til så JBR, faktisk. Ja, lige præcis. Ja, ned til JBR Walk og ned til stranden og ligesom lige forvist jer det her morgen klokken 7, hvor der slet ikke er nogen mennesker. Det er også derfor, jeg lige nu ikke har mundbind på grund af, at jeg simpelthen befinder mig på stranden. Det er simpelthen i dag. Det her, det er JBR Beach, som er stranden her i Dubai. Den vil vi gerne vise i dag, hvad man kan lave hernede og så videre. Og normalt, når der ikke er corona, så er der fuldstændig proppet til randen. Og her, mens der er corona, så er der også forholdsvis mange mennesker. Der er fyldt med liggestole, som I kan se. Mohammed, lad os lige bevæge os lidt derhen af. Lad os lige starte med lige at gå lidt hernede på stranden. Men jeg tænker næsten, om vi skal vise, fordi at jeg kan også bare sige, at alt vandaktivitet hernede, det er fuldstændig groteske priser. Altså, det er 5 gange så dyrt som på Maldiverne, for eksempel. Altså, alt her i Dubai, det er jo fake. Så der er virkelig heller ikke noget marineliv her på stranden overhovedet. Det er lidt ligesom dansk strand, bare varmere vand. Men helt klart sandbund er det, og man kan ikke rigtig se noget i vandet. Der er ikke nogen koraller eller noget som helst. Og der kom solstrålerne. Normalt så hader jeg også bare og gå i barter ude i vandet. Det er fuldstændig dejligt blødt sand. Dog så kan der være et par små sten, men altså fisk og sådan noget, det tror jeg sgu ikke, der er meget af. Derhen, Momme, der har vi altså min yndlingsforhindringsbane i hele verden. Smid lige et kæmpe stort like på den her video, hvis du skulle være ny her på den her kanal, og jeg bare godt kan lide den her video. Og så også smid et like, hvis du synes, Momme og jeg, vi en eller anden aften skal snige os ud på den der forhindringsbane. For vi har jo været derude om dagen, og der kommer lidt link herop til forhindringsbanen. Vi så bare i går aftes op for vores hotelværelse. Okay, der er et bælragende mørkt derude. Det kunne være for sindssygt at snisse derud. Jeg tror ikke, der er nogen security, der holder øje. Hvad er der sket der? Wow! Et håndklæde. Er der en, der har været ude at svømme i nat? Der er et eller andet, der siger mig, at han er ved. Nå, hvad? Det er faktisk lidt sørgeligt. Jeg kan ikke se nogen, der er ude at svømme. Wow! Vi må lige ind og læse nyhederne. Ja. Det kan være, at vi har været første vidner til... Ej, det er også sindssygt. Wow. Men venner, I skal også bare lige vide, når I går ud og bader her, der bliver lynhurtigt dybt, fordi lortet det er jo fake, så det vil sige, at de har bare kylet en masse sand ned på stranden, og så lige pludselig, så bliver det bare dybt. Lad os gå op til helikopteren heroppe, som man altså også skal lege for en dag. Ja, det er, der er ikke det, man ikke kan hernede. Og det skal lige siges, det deroppe, det er det hotel, vi bor på lige nu. Det hedder JA Ocean View Hotel. Prøv lige hurtigt at gå ned i kommentarfeltet og gæt. Hvad tror I sådan en liggestol, der den koster om dagen? Sådan en dobbelt en der. I har 5 sekunder til at gætte, og så siger jeg om 5 sekunder. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, sådan en liggestol der per dag 450 danske kroner. Fuldstændig for. Men så får man også en stor liggestol. Ej, det er fuldstændig groteske priser. Ej, det er faktisk dejligt her. Det har jeg også sagt til Momme, at når man endelig kommer op her om morgenen kl. 7, ved du hvad, når man har gået rundt i 5 minutter, så er man sgu frisk. Er det ikke rigtigt, Momme? Jo, jeg synes også, det begynder at hjælpe på det. Jeg vil sige, lige da vi tændte kameraet, der skal I være glade for, at I ikke så mig, fordi der stod jo gerne lidt af halsov, men... Jeg har aldrig set en mand, der var så døsig, men nu kommer vi... Der var jeg Danmarks trætteste mand. Det er Kås trætteste mand, og det er det, jeg kan lide med Momme, når han ligesom er det. Hvor sindssygt er det ikke, der lige... Så står der bare en helikopter hernede på stranden. Og det er altså også meningen, man kan hyre eller sidde og spise mad op i til aftensmad. Kan man spise aftensmad i den der? Prøv at se, der er bord inde i den. Har du kigget? Nej, jeg har slet ikke kigget ind i den. Men der har jeg heller ikke. Der er ikke bord inde i den der. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Wow. Det er ligesom et lille fly. Det er jo også sådan, det er lidt problematisk med at filme her i Dubai. Man må ikke altid lige filme det hele, så vi har spændt altså et lille GoPro på maven, og vi håber bare ikke, der er nogen, der siger noget. Der er også en beach club herover. Og den har man da overvejet lige at tage på. Og folk, de går tidligt her om morgenen og så rent. Og det er rigtig dejligt, fordi det kan jeg godt lide, fordi det er og kigge på alt muligt skrald. Er det ikke rigtig noget? Jo, I kan også lige se fladet derop. Nej, hvor fint. Ja. Prøv at se, der er ingen mennesker lige nu. Altså, jeg siger 2-3 timer, der vil der være fyldt her. Nej, det er faktisk virkelig hyggeligt, når man lige er kommet op her. Så også bare kunne løbe her om morgenen. Prøv at se, der er selvfølgelig mange, der løber. Okay, nu er der ikke så mange nu, der er en egentlig lige dernede. Men, det er i hvert fald ikke os, der løber her om morgenen. Nej, det er det godt nok ikke. Men det er også sådan, hvis der er nogen af jer derude, som der faktisk skal til Dubai, tag lige her til i vintermånederne, i vinterhalvåret. På grund af om sommeren, der kan det altså blive helt op til 50 grader varmt, uden en vind rører sig. Og Momme, 50 grader varmt, så er en torsdag ikke spytter mere. Og deroppe, der er det der The Cheesecake Factory. Jeg har bare hørt om det, jeg kan ikke rigtig helt finde ud af, hvor... Jeg tror, det er populært over i USA, men hvis man kan lide cheesecake, det er ikke vores favorit. Momme, prøv at se. Momme, han gider nogle gange ikke kende svede, hvad han godt kan lide. Du elsker sådan en halv cheesecake lige ind i kæven. Det var sådan en beach club her, jeg talte om. Der er også nogle liggestole lidt længere ned, men det er altså meget hyggeligt hernede. Vi troede, det her det ville være sindssygt dyrt, hvis man skulle være i sådan nogle her lounge, står der derovre, men det er ikke så vanvittigt galt at få en kop kaffe eller en drink, eller det er sådan forholdsvis, altså, ja, det ved jeg ikke. En drink koster måske
i 60-70 kroner. Men overvej lige, så kommer der lidt lækker lounge-musik på, og man læner sig godt tilbage med skisækken helt fyldt, og så bare ligger og nyder solen, nyder musikken, og bare har det for godt. Og må man prøve lige hurtigt vis her. Ja. Nu sætter jeg mig, og så er der præcis 600 sekunder til, at jeg skal rejse mig. 10 minutter. Det er lidt dumt, der skal være, men igen, alle skal have lov til at sidde på bænken. Du kan ikke bare sidde og tage bænken hele dagen. Nej, det er så rigtigt. Ja, hvad er det der, Daniel? Det er en lejr. Ja, det er en lejrskole. De har slået lejr ned. Ja, men vi skal lidt videre. Altså, vi får lige lov til lige at se det. Jeg tror faktisk, det er sådan noget... Nå, det er sådan nogle små boder. Ja, det er det der marked der. Men vi har faktisk ikke engang været inde og se priserne. Det skal lige siges, det her, det er kun anden gang, hvor vi er nede på JBR Walk. Og den hedder altså JBR. Ja. Nej, det er den der nede. Det er den der, den fede af dem. Smoky Beach, det er der, hvor man bare sidder og ryger den. Både stor fed cigar, og så også bare en vandpip uden lige. Og ofte, hvis man har mange penge, så sidder man altså med tre vandpiper i højre side af munden, og en stor fed cigar i venstre. Det der nede, alle bare sidder og... Det var det der, jeg havde inde og kigge priserne på, og det var det der ikke var så dyrt. Nej. Men prøv lige at se, det der, det ser sgu da... Ja, det ser fedt nok ud, det der. Det ser hyggeligt ud. Så en drink eller et eller andet 60... 70-80 kroner eller sådan noget. Det er heller ikke vanvittigt. Altså, det er danske priser hernede. Det er også første gang, vi ser det her. Vi har ikke været herovre. Så for nu her, der bliver det spændende. Det er virkelig også bare moderne, det hele. Det er godt nok lidt vildt at tænke på, man er i Okay, alt er ved at blive populært hernede i Mellemøsten. Men altså, de er eddermame langt fremme, må man sige. Det er helt vildt. Hov, og hvis I igen skulle til Dubai, så lige et sidste tip her. Hvis I skal ind og så søge på nogle hoteller, så søg på Dubai Marina. Fordi så får I altså hotelleren, som der ligger hernede omkring. Og det var Dubai Marina. Det er det her område, vi er. JBR. Nu, men vi har en eller anden fornemmelse af, at det her det er det fedeste at bo hernede. Det tror jeg også. Og så derude, alt det I kan se der, det er The Palm Palmen. Og den er kæmpe stor. Den er allerstort her i Dubai, ja, altså. Det er helt vildt. Jeg gad så gerne at se den for oven. Så like den her video, hvis jeg skal op og skydive og prøve at få mig med overtalt, for det kunne være det vildeste. Og det er altså også det Atlantis, The Palm, vi har derude. Kæmpe store vandland. Jamen, det skal vi ud i, momme. Den forhindringsbane derude, det var det sjoveste. Altså, hvis I nogensinde har set Wipeout på tv, der hvor alle mulige skal prøve at komme igennem sådan nogle forhindringsbane ude i vandet. Det er præcis det samme. Altså det er virkelig sjovt og hårdt. Jeg har aldrig set en, der var så vild som jeg var. Jeg var så øm i kroppen dagen efter, I ikke forstår det. Jamen det var med alle de fald, mamma, du lavede det på, alle de gange du skulle kravle op af den på grund af du var faldet i vandet. Jamen det var hårdt. Og prøv lige at overveje hvor stor den er. Den er kæmpe også. Det er faktisk lidt. Ej, nu er det virker klart derude. Det er heroppe i den her halvdel der sker, tror jeg. Ja, og venner, det ser godt ud, og det er sådan at alle der kommer derud, de får altså også en redningsvest på, så alle kan sgu være med. Men jeg tænker næsten også bare det her, det var alt for den her video. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber den her video har været lidt brugbar, og måske finder den lidt inspirerende. Og vi kan, i så fald, sidste så like, ting, jeg har været. Det er, hvad koster det at komme ud på det der? Hvad var det, vi gav? 175 kroner præcis per mand koster det faktisk. Og så må man være derude hele dagen. Hele dagen, det er simpelthen fri entré, og det er så grineren, venner. Så hvis I kommer hertil, så skal I ud og opleve det der, for jeg tror simpelthen, det er noget for alle. Og i så fald, I ikke er til så meget vild aktivitet, så kan man bare lægge sig til at sove derude. Men igen, det er satan meget styrt for 175 kroner. Men igen, tusind tak fordi I så med. Ja. Prøv at se det. Altså, vi nyder det i hvert fald, og vi har da tænkt os lige at blive her et par uger endnu. Jeg ved ikke, om vi stadig vil blive her et par uger endnu, når den her video kommer op. Men Mobbe, har du nogen sluttende ting at sige? At det I kan se derude, den høje bygning midt i det hele, det er det eneste 7-stjernede hotel i verden. Faktisk det allerførste 7-stjernede hotel i hele verden. Burj Al Arab. Venner, det lyder sgu godt. Vi håber bare, I har det godt derude, og så må I nyde kolde.dk, hvis I er derhjemme. Og så håber jeg bare engang, at vi alle sammen mødes ud i den store hvide verden. Og så er der ikke så meget for det for, end bare at sige. Tusind tak, fordi I gad at se med. Adi, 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 just.